Og sover lige så trygt ind under trappen, og så kommer I her og larmer. Hvad er det der for noget? Men hvad siger, det er ikke endnu. Men ved du hvad? Jeg kommer lige ud til jer, ikke også? Hvor er det rart at se jer! Og i lige måde, glæder du dig meget? Ja! Jeg glæder mig også helt vildt! Og så lige sådan til praktisk information. Det er simpelthen en fryd at se så mange mennesker. Der er jo hundredvis af mennesker. Så det er velkommen til. Hvor mange må man egentlig få? Glæde med julen. Det var ikke ret længe mere. Goddag. Glæde med også med julen. Skal du også have et billede? Ja, kom her. Så sætter vi dig her. Ej, snart, det kan jeg bare ikke.